Ham her har det også. Han har det faktisk også lidt derinde. Ja. Også nogle hylde. Ja. Så det er meget godt lige at stoppe op og finde ind. Ja, hun viser alle de gode tegninger. Ja, ja, hun vil gerne. Ja, ja, hun viser alle de gode tegninger. Så kan hun se, at det er ikke så farligt. Det er ikke så farligt. Det er godt, Bertil. Ja. Ja, ja, hun er sød, ikke? Hej. Fordi han skal ikke længere end det. Han er lidt nervøs og sådan noget. Han kan godt finde på at have det. Det har han her. Og det gider vi ikke. Det er der ingen grund. Det er der ingen grund. Der er ingen grund til at have fiasko. Det er bedre, hvis vi ser dem, ikke? Ja, så der bliver drengen. Sådan tager han på en succes ud af det. Det er det. Sådan er det, ja. Tak for hjælpen.